Burhan, velkommen til Vi. Mega fed koncert, du fyrer af her. Det må man sige. Jeg stod derude godt nok lidt bag, så jeg ikke har stået og sendt jer der på forreste række. Men hvordan er det at være legenden Burhan G lige nu? Jamen ja, det ord bruger jeg ikke om mig selv, men det er meget, meget pænt. Jeg tager det som et kompliment. Det skal du. Men jeg kan godt lide at spille musik. Det har jeg gjort i mange år, så ja. Jamen, det ved jeg nemlig, fordi du startede jo som solosopran i Københavnske Drengekor, Outlandish som 16-årig lille purk, der stod og sang backup, der droppede ud af 2.G som 17-årig. Kan det passe? Ja, plus minus. På det tidspunkt, der kørte der Boing med Nick & Jay, de første kærester på månen, ja. Cartoon ja. Heroes ja. Med Aqua og alt det her. Hvordan tænker du på 2.G på omkring den alder, at han vil skabe noget dansk musikkultur? Jamen igen, det er meget, meget, meget pæne ord, du har med her. Altså jeg opsummerer ikke så meget, så helt ærligt. Altså det er, sådan, det er måske også det, der har gjort, at jeg bare sat den i 6. gear, og så bare kørt siden starten af 0'erne. Jamen jeg er glad for, at der er en plads til mig stadig, og jeg har været, det ved jeg ikke, jeg har rakt ud til en masse mennesker, har været god til at række ud og arbejde sammen med en masse fede, både dem fra min generation og den næste generation, og jeg elsker musik. Det er ligesom, det håber jeg, det, at folk kan mærke allermest. Så. Og det er meget sjovt, at du siger, at du elsker musik, fordi at personligt er jeg jo Printrain. Fedt, og det ved jeg også, du er. Ja, ja. Du sender også inspiration på scenen i dag med noget Prince-out-tro på et tidspunkt. Ja. Hvis du skulle nævne igennem din lange karriere nu her, jeg ved også, at du har lavet en masse sammen med en masse andre, der har været så heldige at arbejde sammen med dig. Er der nogen, du sådan specielt vil sådan point ud, der har inspireret dig til at være i den musiklag, som du er i dag? Jamen altså, du nævner jo selv Prince, ikke? Prince og Usher og Michael Jackson og Yellow Jackets og Michael McDonald og jamen altså jeg hører Pat Metheny, jeg lytter til al mulig musik, altså det er sådan jeg bruger, og så lytter jeg rigtig meget til live optræderne, altså hvordan folk arrangerer deres musik live, altså det ved jeg ikke, jeg bruger rigtig meget min tid på at lytte til musik faktisk mere end at lave musik, så det inspirerer jo også meget, kan man sige, James. Jeg lagde mærke til i dag på scenen, du sagde faktisk, at du ville sende en masse kærlighed ud til folket, og alle store gav dig hjerter tilbage. Du pointede faktisk også folk ud, at du ja. Så dem. Ja. Hvad følte du, du fik tilbage fra vi publikum i dag? Jamen, jeg følte, at jeg fik deres... Jeg fik det... Jeg søgte dem og mødte dem, og de mødte mig. Og det ved jeg ikke, jeg synes, selvom det godt kan være sådan lidt... At det er en stor plads med mange mennesker, så kan jeg godt lide den der forbindelse med, at der er en, der lige sådan nikker, når man siger noget, giver en ret, eller sådan, der er sådan en connection. Det feeder jeg helt vildt meget på, mere end det med sådan et, okay alle sammen, nu holder vi en tale, og sådan. Det, ja, så. Så har jeg et spørgsmål for mange af tøserne, trods du nu var glad for, at mange mænd havde deltaget. Men da vi ligesom skulle forberede os til det her, så min kære kollega blev jeg simpelthen nødt til at sætte Niklas og Jannik tættere på himlen. Ja, fedt. På. Ja. Har du lyst til at lige kort fortælle, hvad historien bag at stå og lave sådan en video? videoen? Ja, videoen. Det er videoen, der starter. Jamen videoen var, altså på det tidspunkt, vi lavede den sang, der... Det er ikke nogen hemmelighed, at vi har arbejdet med ekstremerne i forhold til vores flamboyante stil. Ja, det var noget med 3 uger op til, der gik I næsten på... ja, det var, altså, jeg vil sige, det var ikke sundt. Jeg var aldrig nogen, som gør det igen. Nej. Men vi gjorde det for at kunne kigge på det her over 10 år senere og sige, hold kæft hvor vildt. Altså. Det var en kæmpe fornøjelse, og de drenge, det er jo dejlige. Og det var ikke, altså, det er sådan noget, tænker jeg har oplevet det. Altså. Det var mega fedt. Jeg gik også på mega turné og hørte den til Northside blandt andet, og sammen med Tobias også med legenden og alle de der ting, jeg sagde, det var jo en sindssyg koncert. Altså. Vi føler os heldige at få lov til at spille musik stadig. Altså, så. Jeg har lige en sidste ting. Ja. Vi har sådan så fedt kørende. Ja, fedt. Og hvor musikere stiller, eller kunstnere, ja. Stiller nogle af de andre kunstnere okay. Her til Vi spørgsmål. Ja, ja.
Og jeg har et spørgsmål fra Queen Machine, der jo er meget kendt her på video. Jeg føler det. Ja. Queen Machine er mega hård. Så kan du svare på det her spørgsmål. Det er helt sikkert. Jeg har et spørgsmål til dig, og det er, hvilken Queen-nummer er det fedeste, og hvornår skal vi jamme sammen? Jeg er altid klar på at jamme. Hvad Queen Machine? Jeg er altid klar på at jamme. Mit band og jeg, vi jammer altid. Hvis der er en scene, så jammer vi. Mit yndlings Queen-nummer, der er for mange sange, men Love of My Life er en af mine yndlingssange. Fordi den er så smuk, og så Break Free, er det ikke det? I want to break free, I want to break free. Der er for mange sange, Radio Gaga, det ved jeg ikke, der er for mange sange, men Love of My Life, synes jeg, den rører mig helt vildt. Så har I et tillægsspørgsmål, fordi i går, da de sad og snakkede om, hvilke spørgsmål de skulle stille dig, så er det første, de gerne ville stille dig, det trak de lidt tilbage igen, men du har provokeret mig lidt til at stille dig spørgsmålet, fordi når du begynder at lave push-ups på scenen, for deres første spørgsmål var faktisk, hvor mange push-ups kan du lave? Oh my god, jeg tror faktisk ikke, jeg kan lave særlig mange, sådan 200-300 max. Altså. Jeg kan lave 5, mand. Ja, ved du hvad, jeg tror aldrig, jeg har talt det faktisk. Jeg ved det ikke. Cool. Men det er kun for det looks jo. Det er ikke for at være stærk, det er kun for det looks. Men du skal også tage så fedt videre. Ja, helt klart. I morgen, der skal vi sammen sige en bremse. Ja, fedt. Hvad vil du spørge hende om? Jeg vil spørge hende, om hun nogensinde har grædt til en Kim Larsen sang. Ja. Det har jeg. Ja. Tusind tak, Bjørn. Det var en fornøjelse at høre jer og møde jer og alle mulige ting, og så have en fantastisk dag. Selv tak. Tak for dig.